Du tror også, du er så fucking stor, du gør. Hvad så, lille mand? Skal vi gøre det, eller hvad? Prøv at høre, du skal ikke fuck med mig. Du ved godt. Prøv at, jeg lægger ned. Du ved godt, hvor vi starter. Du ved godt, hvor vi starter. Hvad er det, sker? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg er spændt op lige til at hoppe i havnen lige nu. Hiring? Aren't you tired of hoping those right candidates see your job Hvad så? Ej, du. Hvad så? Hvad så? Kæft, var det godt at se dig. Hvad så sker der? Det er sådan, det er 1000 år siden, vi har set hinanden. Det er klart, du har ikke lavet andet end at være sammen med den tøs. Skal vi ikke få noget at æde? Rigtigt. Så kan vi lige catch up, tænker jeg. Jo. Ja. Det er ikke en god idé. Skal du have mere? Nej, så. Er du sikker? Ja, jeg skal have. Jeg smider det om bagved. Grunden til, at det sluttede sådan helt reelt, det er fordi, at du ved, jeg elsker fucking at feste. Sådan, jeg er der altid sent på aftenen, og jeg elsker at være en af de sidste, der tager hjem. Så, og hun begyndte hele tiden at græde, og altså sådan noget, ville have, at jeg skulle tage hjem tidligt på grund af det, og sådan, fuck det orker jeg ikke. Så fucking... Er der damer på arbejdet? Der er sgu ikke nogen damer. For real? Jamen altså, jeg gør jo bare rent om aftenen, så... Okay. Jeg savner gym nogle gange. Sådan. Var det en god tid? Jo. Første G. Første G. Det var luksus, der var bare frihed. Ja, og 2 sekunder, der er... Yes. Super. Kan du køre mig hen til Ellen lige hurtigt? Mener du det? Du kender det. Ja, fint. Super.
kedelig. Yes. Okay. Ved du hvad? Fuck det. Nu tager vi ud og drikker. Altså, vi drikker altså pissestive. Sådan i hegn. Hvor har jeg magt det? Altså, prøv at... Klokken er ingenting. Altså, natten er ung. Vi tager ud på havnen, ligesom i gamle dage, og så drikker vi os stive. Bum basta. Det er der, den ligger. Er det ikke bare det? Jeg har været på arbejde hele aften. Okay, prøv at... Du skal ikke bare køre derhjemme. Hvornår er du blevet så fucking kedelig? Hvad? Kedelig? Prøv, du skal ikke fucking kalde mig kedelig. Prøv at... Det er dig, der er kedelig, okay? Du har været fucking kedelig de sidste 2 år. Siden du kom sammen med den fucking tøs, altså. Den fucking slange, jamen jeg har ikke hørt noget fra dig. Du har ikke ringet, du har ikke skrevet det, ingenting. Ingenting. Absolut ingenting. My fuck, man, altså. Nej, det er jo altså. Jeg kan også godt sige, hvad du mener. Altså, det er det. Okay, bedst. Ja, det er fint. Er du klar? Ja. HIV, og hvis du fucker med mig, så skal du være en sød pige. Jeg har weed, skunk og LSD, og hvis du vil kontakte mig, så ring SSP. Hvis kællinger var lavet af penge, vil jeg være rig. Lytter du til den her sang, vil temperaturen stige. Du er lavet af lort, og jeg er lavet af ild. Put mig i fængsel og giv mig damage dræber terapi. Så er der gang i den. Men jeg har lidt blandt selv slik. Nej, hvor fint. Det kan fandme også et eller andet. Men fuck, jeg kunne ellers godt drikke en øl lige nu. Hvor er det Same. Ja. Sindssygt. Det er faktisk... Det er rester. Det var godt nok noget lorteslik, du har valgt. Okay. Det er rester fra biografen. Ja, det kan jeg da godt. Sådan... Jeg var inde og se Spider-Man. Nå, okay, var det sådan 2 år siden, fordi det lorte hørte der slik? Okay. Altså, hold da kæft. Jamen, hun var heller ikke god for mig, kan jeg mærke. Nej. Nej, fucking...